Yes. 10 minutter 3 om natten her. Så er min computer at dvæle her. Jeg ligger bare og glor, så kan jeg lige så godt stoppe og spise noget mad. Så jeg kunne tænde computeren igen og se noget Star Trek. Men jeg har noget kylling bacon salat. Jeg har nogle af de der gode. Toast. Jeg kan spise noget der. Men det er så fredag dag klokken 3 nat. Så men jeg skal bruge de penge til min elregning, jo, så jeg fejrer altså ikke i byen i København. Jo. Jeg har kun lige til 2 gange 2500 kroner tilbage til det elregning. Så er det der, jeg er nødt til at have de der 5-6.000 kroner hele tiden nu. Så jeg var lige ved at købe en ny oplader til dronebatteri til 500 kroner, men det gjorde jeg altså ikke, fordi der kommer sikkert import-tøjl og gebyr og moms og alt muligt. Tolvvæsenet tager bare pange, den er fra Kina eller Hongkong eller så. Tolvvæsenet tager bare pakken og sender en eller anden kæmpe regning der. Hvis man ikke betaler, så beholder de bare pakken der. Så. Og jeg bruger de der penge på min kasse, det er hvor jeg må købe, hvad jeg skal bruge. Sådan jeg vil godt gøre, at jeg bliver gerne videre med min dronehobby der. Så men det må jeg så vente med. Man kan ikke købe de der batterioplader i Danmark. Så det er ikke den type, jeg skal have. Til sådan en ny generation af LiPo-batterier, der hedder LiHV. Og det hedder LiHV-batterier. De er nogle dronebatterier, som kan have mere strøm. De kan oplades endnu højere, for eksempel hvis nu er normalt grønne batterier kan oplades til 4,2 volt, så kan de oplades til for eksempel 4,5 eller sådan noget. De kan oplades til en højere spænding. Det vil sige, at man kan have mere strøm på batteriet per gram i forhold til vægter. Det vil sige, at man kan flyve længere tid. Og mere strøm på dronen end andre. Så det er jo lidt ligegyldigt nu, men jeg kan gerne videre. Men der er kommet en masse droneregler, man kan ikke bare flyve rundt med de der FPV-droner udenfor. Man kan også gøre det i lukkede rum og så. Man kan også gøre det indenfor i gymnastiksal og så. Nej, der er sådan nogle indendørsbaner til sådan nogle FPV-droner. Der er sådan nogle konkurrencer med FPV-droner. Også i Danmark og sådan noget. Jeg må lige søge på det en gang. Der er både konkurrencer i Danmark, der er også konkurrencer i udlandet. Det er også noget, man kunne som YouTuber også besøge sådan noget. FPV-droner, det var video, det kan også bruges til YouTube. Så når jeg spiser det her.
Så jeg kan godt være, at jeg skulle sige, Star Trek en halv times tid. Men det bliver ikke sove over. Sove faldt søvn kl. 4 om natten, og så vågner 4 timer efter det. Det er ikke så sjovt. Men jeg kan ikke begynde at sove til 12 meter, så kan jeg altså ikke sove dagen efter. Altså hvis jeg bare slukker vækkeuret nu, bare sover til kl. 12.01 stykker, så kan jeg altså ikke sove i nat. Jeg mener altså næste nat, det er jo nat nede. Nå, hvis jeg sover i dag til kl. 12 middag, så kan jeg jo ikke sove den næste nat efter den her. Men så må det altså også være, hvis jeg får en bil og sådan skal bo i min bil og skal sove i min bil, så vil jeg altså mest sove i min bil i dagstimer. Fordi det er mest farligt, at ligge og sove om natten. Jeg lægger mig selvfølgelig ikke ud på en resteplads midt om natten og hjørne der ligger sover der længere. Det er jo sådan nogle steder der kommer alle mulige dårlige mennesker. Så man kan godt sove 2-3 timer ad gangen, og så gør jeg det på gang og plan. Sove på klokken 7-8 morgen til kl. 10-11 stykker. Nej, jeg kommer ikke til at ligge og sove på den bænd mørk gade der. En mørk resteplads eller en mørk parkeringsplads midt om natten der. Ikke noget alene. Der er steder, man kan være om natten. Der er sådan nogle tankstationer, der er også noget drive-in. McDonald's fast food og sådan. Men det er jo ikke lige et stort problem nu. Det er derfor, det er bedre at rejse 2-3 stykker.
eller 4. Maja og to kvinder og en enkelt mand, en af deres kærester eller venner og så. Vældig frem, jeg skal rejse rundt med 2-3 unge mænd. Så hvis der er nogen, der skal gå og bruge mine penge, så gå og bruge mine få penge, så skal der altså være kvinderne. Så jeg skal altså ikke have 2-3 unge mænd, der går og laver min førtidspension. Og betale deres benzin og sådan noget. Så inden det skal være det, så skal der altså være nogle unge kvinder der. Yes. Det er ikke aktuelt lige nu. Der er ikke nogen penge at bruge af. Nu er klokken 3 i nat. Jeg vil se lidt Star Trek.